det er mere end 14 dage siden, at jeg har lagt en videovejledning op her på min YouTube-kanal. Og det er der jo bare en og alene en årsag til. Og det er, at Leia, hun har haft ferie. Både Michael og jeg, vi har arbejdet delvist. Alt det her corona her, det gør jo, at man som selvstændig ikke bare kan lukke ned og holde ferie. I hvert fald ikke, når man bare er en lille enmandsvirksomhed. Så det har været lidt interessant i år. Ikke at vi klager overhovedet, det gør vi ikke. Hverken Michael eller jeg. Så. Men det var en af de ting, der blev nedprioriteret, det var at lave videoer. Mest af alt, fordi hun jo også bare hele tiden har været der. Og ja, vi har nydt hinanden lidt også, når vi så har holdt fri sammen. Så er det jo der, hvor nogle gange så plejer en af os at gå hver for sit til, eller hver for sig for arbejde, så vi besluttede os for at være sammen i stedet for at nyde det helt lidt. Så det er derfor, ellers så plejer der at være en video hver evig eneste fredag. Men bare roligt, det skal jeg nok råde båd på, for jeg har nemlig et par videoer i ærmet i den her uge. Den første video, den bliver sådan lidt vlog-style. Og jeg vil simpelthen snakke lidt om en vest, jeg er ved at strikke til Leia, en patentstrikket vest. Det er sådan en lille patentstrikket vest her, der er strikket i flere retninger. Og konstruktionen på den, den er sådan, jeg vil ikke sige, at den er ny, for det er den ikke. Men man har måske ikke set den så meget i håndstrik. I striktindustrien, der har man set det rigtig, rigtig meget. Og så er det fundet vej ind i håndstrikken, og første gang jeg så det, det var faktisk ved Mette Petitnit. Hun har brugt det i nogle af sine designs, og jeg kan overhovedet ikke huske navnene på hendes designs. De har nogle flotte navne, men fordi jeg jo ikke strikker dem, så kender jeg dem af gode grunde ikke. Men hun laver nogle vildt flotte designs, og derfor så kan man sagtens se på, hvad hinanden laver af de gode kollegaer og sådan noget. Og så tænkte jeg, det var en sjov måde at konstruere på. Og så også, fordi jeg havde fået et spørgsmål til noget til en af hendes strikkeopskrifter, fordi jeg jo tit hjælper folk med strik, særligt i min online medlemsklub. Og det besluttede jeg mig for ligesom at tjekke lidt mere ud. Så jeg gik på Google og googlede frem, hvad det kunne være. Og det er så det, man kalder en europæisk skulder. Eller en fransk skulder bliver den her konstruktion også kaldt. Og nogle gange så bliver den også kaldt forlænget forstykke. Og det er alt sammen noget, der betyder, at det giver en lidt bedre pasform. Den første, den der europæisk skulder, den fandt jeg på Ravelry. Nu kan jeg ikke huske, hvad hun hedder, hende der har... Hun har ligesom forbedret den ud for noget, hun har set fra industrien af, sammen med noget, som hun ligesom kender fra håndstrik. Og så har hun valgt at kalde det en europæisk skuldersøm, hvor man ligesom har sømmen liggende heromme. Og at i stedet for, at skuldersømmen ligger lige her, så ligger den altså heromme. Og vi taler altså om noget, hvor man kan lave tilsatte ærmer til, eller ærmegab. Og jeg har jo lavet ærmegab i den her lille vest her. Jeg synes ikke, at det var nok information, og så søgte jeg og søgte og søgte og søgte, og så fandt jeg ud af, at i den her bog her, The Knitter's Guide to Sweater Design fra Interweave, der kunne der måske være nogle svar, fordi at det var jo The Knitter's Guide to Sweater Design, så det kunne være, der var noget i den, og den er skrevet af blandt andet af Mary Ann Davis. Og den her bog her, den er altså fra 1989, så det er ikke en ny bog, og det er ikke en ny teknik det her, men vi har bare ikke set den særlig meget i håndstrik. Og nu finder jeg den lige. Og der er sådan nogle små finurlige håndtegninger i, og de er jo rigtig fine og viser ret tydeligt, hvad det hele her det drejer sig om. Og her der kalder de den altså... forlænget forstykke. Der beskriver de, hvordan man strikker den, og hvordan man ligesom beregner formgivningen i den. Og så er det jo en rigtig amerikanerbog, så det er jo tegnet op på graftingpapir, så med en elongated body. Og her der har vi
ryggen. Sådan der. Og da jeg havde den her i hånden, og så selvfølgelig ud fra, hvad hedder det, den europæiske skulder, som den også blev kaldt, så synes jeg selv, at jeg var klar til at kaste mig ud i et design, for jeg har ikke så meget strik for industrien liggende. Jeg køber faktisk helst ikke strik, fordi jeg foretrækker at strikke selv, og jeg har meget svært ved at gå ud i butikker og røre ved strik og sådan rigtig kigge på, hvordan det er formgivet. Der har jeg en eller anden blufærdighedsgrænse, så det kom ikke til at ske. Og nu har jeg en mere på pindene her til Leia, fordi det her det var ligesom beta-versionen, den havde vi her. Og så har jeg den her, den næste jeg har på pindene til Leia, og den skal jo vende sådan her. Og man starter med ryggen. Og nu vil jeg lige vende kameraet og prøve at tegne, hvad det er, man gør. Fordi det er ikke bare lige sådan at gøre det. Så nu vender jeg lige, og så kan du få lov til at få et blik med ind i den her designkonstruktion. Og hvis du rigtig godt kunne tænke dig at strikke sådan den konstruktionsform, så anbefaler jeg at finde en af Petit Knits opskrifter, altså en af Mettes opskrifter, hvor hun bruger det, fordi der går et stykke tid, inden min opskrift kommer ud i hvert fald. Det kan jeg love. Jeg starter med at slå masker op til ryggen. Og nu får du lige lov til at se ryggen igen. Og jeg viser den vendt på hovedet, det gør jeg, fordi man strikker simpelthen jo fra halsen af og ned. Så den hedder top down her, ikke? Så jeg har slået de her masker op hele vejen hen her. Halsen den har jeg strikket på efterfølgende. Og så har jeg lavet udtagninger, der ligger herinde. Jeg kunne også have valgt at lave mine udtagninger herude, men jeg synes faktisk, det var fint med de her striber her i patenten. Og jeg synes også, at det er med til, at man laver linjen lidt inden, at det er med til ligesom at fremhæve den her fashioneringsform her. Så jeg slår altså op hernede. Og så tager jeg jo jævnt ud, ikke? Indtil jeg har det ønskede antal masker på pinden og har taget ud over et stykke, der er svarende. Sådan. Det her det er en størrelse 2 år. Prøv at se her. Jeg har taget ud hele vejen herop til, så det er vel en 8 cm har jeg nok strikket. 5 cm har jeg strikket, og hele ærmegabet skulle være 13 centimeter, så jeg har taget ud sådan cirka på lidt over en tredjedel af ærmegabet længde. Og så fortsætter jeg bare med at strikke lige ned, når det ligesom er sket. Og når jeg har hele ærmegabets længde her, så hvad hedder det, så lader jeg maskerne hvile. Og så vender jeg hele arbejdet sådan her. Og så strikker jeg masker op hen her. Og her der gjorde jeg det først forkert, for jeg tænkte, jeg vil have en kantmaske herude, en retmaske, kantmaske. Og så strikker jeg op her, for at det her det er jo noget af alt den her kant. Så det var den første fejl, jeg begik her på den første bluse. Men jeg har altså strikket masker op her på et stykke, der kunne minde om 4 cm af det stykket her, hvor jeg har samlet masker op, eller strikket masker op langs kanten her. Og så har jeg strikket patent cirka 4 cm hen her, og så er jeg begyndt at tage ud til min halsudskæring her. Og den, der har jeg bare lagt den lige her i kantmasken, min udtagning. Så jeg tegner lige her, hvad det er, jeg gør. Jeg tegner kun den ene side af halsen her. Jeg har talt ned her. Jeg har samlet op over 4 cm, og hele det her stykke her, det er jo meget langt. Så jeg har faktisk ikke samlet op over hele det her stykke her, der går ud. Men i noget af det. Så herfra, der har jeg strikket masker op, og så har jeg strikket et lille stykke. Og det her, det var jo halsen i nakken. Og jeg strikker jo lige ud herfra. Det ser lidt, lidt forkert ud på papir i forhold til, hvordan det ligger sig og formgiver sig. Men det her, det gør jo ligesom, at ryggen den kommer til at ligge om bagpå. Kan du se? Prøv at se her. Det er jo det, der gør, at ryggen ligger sig heromme bagpå.
jeg viser lige bare sådan halvdelen af skulderen her. Vi har her. Og så fortsætter den jo med at gå lidt ud. Det gør den helt hernede til. Hernede, der stopper den med at gå ud, og så strikker jeg bare lige ned. Men det er det stykke her, der gør, at den ligger sig rigtig smukt. Og jeg kunne også sagtens have formgivet med lidt mere ærmegab her, men det har jeg ikke gjort på ryggen, og den sidder faktisk rigtig godt på ryggen, selvom jeg ikke har formgivet med et ærmegab på ryggen, når det er en vest. Var det en sweater, så havde jeg lavet noget udtændingsværk her, sådan, så den havde fået et ærmegab. Men det har jeg ikke gjort. Når jeg så har strikket lidt hen her, så begynder jeg jo at formgive min hals, og det gør jeg ved at lave nogle udtagninger her, sådan så den ligesom får en skråning, samtidig med, at jeg herover bare fortsætter med at strikke lige et godt stykke hen ad vejen. Og når jeg siger et godt stykke hen ad vejen, så fordi jeg strikker jo lige nu bare en størrelse og har ikke sådan helt forholdt mig til de andre størrelser endnu, da den jo startede med at være på eksperimentbasis. Nu vender jeg lige om her, fordi den her den er mere rigtig i ærmegabet. Så jeg har taget ud til halsen her, strikket maskerne op, de ligger heromme, fordi vorstykket er jo længere end ryggen. Og når jeg er lige ved at have længden, jeg er nok 3-4 cm fra at have længden her, så begynder jeg at lave gradvist flere og flere udtagninger her, eller hyppigere og hyppigere udtagninger her, så jeg får formet mig et ærmegab. Så det vil sige, at herover i den her side her, der kommer der altså et ærmegab her ved hjælp af nogle udtagninger, for det er jo op fra og ned. Og nu ser det her jo helt håbløst ud, så nu tegner jeg lige skitsen om på ny, hvor den ligesom er foldet ned og et forstykke. Jeg tegner først lige mit rygstykke her, og jeg tegner det den her gang, sådan som blusen vender, når den ligesom er vendt og vender er rigtigt. Selvom strikkeretningen jo er denne her vej. Sådan der. Det var ryggen. Og så forstykket, det blev så strikket på og var lidt længere. Så derfor så tegner jeg lige halsen lidt længere her. Så den bliver ligesom dybere. Og her på forstykket her, der kom der også et ærmegab. Sådan der. Så det giver altså den her runding her. Og når man så har strikket ærmegabet, sådan så den har den rigtige længde her i forhold til for- og bagstykke. De er jo ikke lige lange, men når det matcher op, så samler man og begynder at strikke rundt. Og det er jo så det, jeg er ved nu her på denne her. Her der har jeg valgt at strikke en tråd tynd mohair, silkemohair fra Sandnes, sammen med et håndfarvet garn her fra Olan. Og de her, de er altså fra Knit We Do, og jeg linker til garnet nedenunder, og det er et reklamelink, skal jeg skynde mig at sige det her link til de to garner. Herover på den lille af her, der har jeg strikket i sisu, håndfarvet fra Frederiksminde Unika garn, og en tråd tynd silkemohair også fra Sandnes. Men nu skal jeg prøve at se, om vi kan finde det. Det er ikke så tydeligt her på film, som det er i virkeligheden, men den her den er altså fyldt med en lille bitte tynd glimmertråd, der er inde i den her sisu, som der gør, at der er sådan lige en lille smule skin i den. Og Leia, der er 2 år og 7 måneder, hun elsker den. Jeg vender lige kameraet igen. Den lilla, den har jeg ikke farvenummer på, fordi at sisuen fra Frederiksminde Unika, det var en, jeg købte sidste år på Bornholm, som der hang på hendes tørrestativ, og kun lige var kommet ud af hendes heksegryde. Så den aner jeg ikke, hvad farve den har, og hvad hedder det? Jeg har ikke ville forstyrre hende og spørge hende om, hvad det var for en farve. Og så den lille af, det er den, der hedder Syren fra Sandnes Garn. Og den lille af Syren fra Sandnes Garn, den kan du altså få ved Knit We Do blandt andet. Alle, der kender mig, ved jo, at der har jeg jo lidt en svaghed for at shoppe. Bare en lille en.
Så det er i hvert fald her, men man kan bruge alt muligt forskellige sådan håndfarvet garn, der har en vis løbelængde. Og til den her størrelse 2-3 år, der har jeg brugt håndfarvet garn, der har en løbelængde på... Bum, bum, bum. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde løbelængden igen. 400 meter. Så 400 meter cirka af det her strømpegarnslinje, det vil sige så to almindelige nøgler strømpegarn, eller et stort 100 grams fed. Og det meste håndfarvet garn, det kommer jo i 100 grams fed. Og så har jeg brugt halvanden nøgle tynd silkemohair fra Sandnes. Det kunne også være fra Filgolana, eller Især, hvem laver mere lækkert silkemohair? Det gør Mohair by Canard. Det er nok den mest lækre, synes jeg. Hvis jeg sådan skal være helt ærlig, så Mohair by Canard laver en af de mest lækre silkemohair. Og det gør, Onion, de laver også en enorm lækker en. Og ja, de her fede håndfarvede garn her, dem er der nok nogen af os, der har nogen liggende af. Og nu vil jeg lige vise dig det næste håndfarvede garn, som jeg vil bruge, men jeg mangler at finde den perfekte silkemohair til endnu. Men jeg viser dig den lige. Prøv lige at se. Den er fra Birk & Berg, og den hedder Advent 219 The One. Og en af årsagerne til, at jeg rigtig godt kan lide det, det er, fordi den har sådan støde, svag rose, der alligevel har sådan lige en tvist af, at det ikke bliver for mormor. Og så ind imellem, så er der bare de her fantastiske grønne spækkels. Og så ligner det lige, der er nogen, der har lavet sådan et lille pensel. Sådan, du ved, hvor man lige på penslen lige tager med fingrene og siger, pst. Og det kan jeg jo godt forestille mig, hvem det er, der kunne finde på at gøre det i garnet. Så kommer der sådan en ordentlig klædt pink og... noget lilla og noget blåt og noget gul er der også i. Altså den har sådan rigtig mange gode farver. Og jeg er lidt i tvivl, om jeg skal strikke den sammen med sådan en svag rosa silkemohair. Eller om jeg skal være rigtig, rigtig fræk og vælge sådan en af lys gul, som jeg har gjort det i den her kavl her. Der har jeg strikket... sådan en lys gul silkemohair sammen med, det blev nemlig, altså det gav sådan varme, hvor hvis jeg tog en lys pink, så ville det gøre den lidt køligere. Så der har jeg ikke lige rigtig noget til nu, men jeg skal også lige være færdig med den anden. Og når den her, den er strikket, så er opskriften klar. Og det er ikke så tit, at jeg strikker den samme model tre gange for at få opskriften klar. Men første gang, så havde jeg lidt med halsen her. Jeg ville gerne have den lidt dybere halsen, og jeg havde også en lille smule med min ærmegab. Jeg synes, at ærmegabene, de måtte gerne skrue. I stedet for at skrue sådan langsomt, så ville jeg gerne have de skruet lidt hurtigere, eller skruet. Og det har jeg så gjort her på toeren her. Og den har Leia allerede sagt, at hun gerne have på i vuggestue morgen. Så jeg har jo lidt travlt, og den synes jeg faktisk passer rigtig, rigtig fin, som den passer nu. Den skal selvfølgelig strikkes lidt længere, men den har en god pasform, og ærmegaben og halsen er jeg helt, helt, helt tilfreds med. Men jeg har skrevet opskriften i hånden, delvis mens jeg har holdt ferie. Og der er nogle ting i forhold til, når man... jeg er helt tilfreds med kantmasken her også. Prøv at se her, hvor jeg har fået samlet maske op her. Det er blevet meget, meget bedre. Der er ikke noget sådan hak her. Og kanten ligger fint rundt her i ærmet. Det der er, det er jo, at man først strikker ryggen den ene vej og lader maskerne hvile. Og strikker man det ene forstykke, det andet forstykke og samler op til hals. Strikker frem og tilbage og formgiver med ærmegab, og skal man til at strikke rundt. Og det jeg vil være helt sikker på, det er jo, at jeg får givet den bedst mulige vej, sådan, så man ikke har for mange ender og skal hæfte. Og så vil jeg lige regne ud, hvor meget garn, og det har jeg nemlig ikke gjort, som man bruger til hals. For I kan godt se, at jeg har jo strikket halsen på, inden jeg er færdig. Men det betød jo så, at jeg brød garnet, inden at jeg ligesom gik videre for at have et pænt billede på Instagram. Det kender I alle sammen. Man offer sig langt for Instagram. Så garnet strikket halsen på, sådan, så det kunne se ordentligt ud, når jeg postede mit billede på Instagram.
Og så havde jeg jo bare to ender mere at hæfte. Det gør jo ikke så meget, ved vi alle sammen, for vi elsker alle sammen at hæfte ender. Virkelig elsker det. Så det gjorde jeg. Jeg offrede mig der, og der tænkte jeg måske så, jeg ved, der er rigtig mange, der godt kan lide det her med halsen, og jeg har faktisk ikke tænkt over det, inden at Lena og jeg, vi begyndte at skrive bog, og vi så havde fotosession med Caroline Mathilde. Hun har Instagram-profilen, der hedder Caroline Mathildes. Og når man scroller igennem hendes Instagram-profil, så på et tidspunkt, så har hun sådan en bluse, der ligger, hun er i gang med at strikke, hvor halsen ligesom er færdig. Og jeg tænker, det så sgu meget godt ud, i stedet for at den ligger der halvfærdig. Altså det så lidt lækkert ud, og det kunne jeg godt lide. Og så tænkte jeg, okay, jeg offrer mig, jeg gør det. Så, og det jeg så har gjort også, da jeg har lavet, foldet halsen ned og lavet en trepindsaflukning uden pind. Altså selvfølgelig er der pind i maskerne, men uden den ekstra, den tredje pind, så har jeg bare haft to pinde. Og det tænkte jeg, det har jeg lavet en lille hurtig sådan, fotosession om, så man kan se på min Instagram under højdepunkter, hvor jeg har lidt om Leias vest her. Så der har jeg vist lidt, hvordan jeg gør det. Men det vil jeg også gerne lave en video på. Og så har jeg lavet et tydeligt mærke her, hvad der er ryggen. Jeg sætter ikke mærker i mit strik. Jeg har ikke sådan noget, hvor der står, Charlotte er en herresej strikker og sådan noget der. Det kunne jeg godt have, men det har jeg ikke. Jeg synes, jeg klipper selv mærker ud af mit tøj, for jeg synes, de klører mega irriterende. Så det har jeg ikke. Men Michaels skyld, så har jeg sat sådan en i, så den ikke vender med ryggen foran, for det er jo sket før med nogen svætter. Men jeg vil gerne regne ud, hvor meget garn, der ligesom går til den her halsen, så man kan vikle af på forhånd på gram, ligesom at have liggende sammen, og så kan man strikke simpelthen fri for at bryde garnet. Det kunne man gøre, inden man gik i gang, hvis man gerne vil have halsen formgivet inden. Så jeg anbefaler denne her bog her. Jeg har selv lånt den fra Statsbiblioteket. Jeg skal have købt den. Jeg var lidt i tvivl, om jeg ville eje den. Og når jeg ligesom kigger på en bog, og er i tvivl, om jeg vil eje den, så starter jeg altid med at låne den. Og jeg linker til den her nedenunder. Det er ikke et affiliate link. Det er bare et link til bogen. For jeg har ikke sådan noget Amazon link. Og det er, den kostede $24.95. Da den blev udgivet, jeg er rimelig sikker på, at enten så er den antikvarisk nu, og mega meget dyrere, eller også er den stadigvæk i salg, og så er den ret meget billig, og jeg håber på det sidste. Så, men den er i hvert fald rigtig god, og der er masser af andet i, så hvis du godt kan lide at freestyle lidt, så er det altså den her, jeg vil anbefale dig at få fat i blandt andet, og der er jo masser af bøger om design, så, men det her det er en af dem. Jeg er klar igen her fra mit lille hjørne af YouTube, og glem ikke at give tommel op eller hjerte, jeg kan ikke engang huske, hvad det er. Og hvis du gerne vil have sådan en teknikvideo, påmindelse hver fredag, eller hver gang jeg faktisk lægger en video op, der er offentlig, så kan du trykke på den der lille klokke, fordi så får du lige sådan en... Hvis du har trykker, hvad hedder det, meddelelser til, så får du sådan en lille besked på din telefon, når den kommer, men det behøver du ikke. Men så kan du bare trykke ned, så har du sådan ligesom en læseliste, og det kan alle, der har en Google-konto, de kan gøre det. Så har du ikke en Google-konto, så anbefaler jeg at oprette en. For det er meget rart, at man ligesom kan gemme tingene. Der kan man også gemme videoer, man kan lave playlister med det, man godt kan lide. Og det har jeg tænkt mig at lave en video omkring, hvordan du kan samle playlister på din egen kanal, uden du overhovedet selv behøver at lægge en video op, men sådan, så du har det til din egen præference, og måske også til andres med videoer, du godt kan lide, der viser et eller andet. Det vil jeg vise dig, hvordan du kan lave i en senere video, der kommer her på kanalen. Så... rigtig god aften. Ha' det rigtig godt. Det er dejligt at være tilbage. Og skriv her nedenunder, hvad du synes om den her lille gennemgang af en måde at konstruere på. Vil du gerne se flere af den type videoer? Eller er det sådan lidt langhåret og lidt kedeligt? Og skriv endelig, hvis du har prøvet at strikke en af de her europæiske skuldersøm. Jeg linker også til profilen på Ravelry selvfølgelig, der har skrevet om den europæiske skuldersøm. For jeg synes, det er fantastisk spændende, alt sådan noget med konstruktioner og hvad andre de gør. Jeg har fået kunst på kontoret. Køb kunst. Kunst, der er købt for et kys. Det er fint, ikke? Ha' det rigtig godt. Rigtig god aften. Vi strikkes ved. Hej hej.